Hej drenge, velkommen til Fars køkken. Jeg vil lige vise jer, hvordan man kan tilberede de fisk, som vi nu fanger ned ved havnen. Så jeg er i gang med at lave noget rigtig lækker her. Øj, hvor det ser godt ud her. Sådan her. Så om jeg kan nå det ene eller andet, der brænder på. Men det man gør, det er, at man har fiskene her. Dem har man flået og skrællet, og så det ser rent og pænt ud. Sådan her. Her er det bare æg. Der smider jeg ikke andet æg. Jeg har bare blandet det ordentligt. Og herinde, der ligger en fisk, der er klar. Den ligger lige her. Okay. Og herinde, der er bare mel og en masse krydderier. Og I skal ikke komme og bilde mig ind, at I er afghaner og araber, så I ikke ved, hvad for nogle krydderier I skal bruge til jeres fisk. Så I kommer bare mel herinde, kommer masser af salt i, kommer godt med krydderier herinde. Og det eneste I skal gøre, det er at tage de her fisk her, så for de døde, hvis det bliver noget svineri. Put dem ind i æg, vende dem rundt, så de er gennembløde med æg. Og så tager man det af, eller lige dryp af, og herind. Og sådan, og sådan, og sådan. Så er den klar til at blive stegt. Og så smider man den direkte ind i en varm pande med masser af olie. Og det skal ikke have alt for lang tid, fordi så bliver det noget lort. Simpelthen. Og så vasker man hænderne. God fornøjelse med det.